I den her film her, der vise lidt om, hvordan man kan give feedback tilbage til eleverne, sådan at eleverne de får deres opgave samlet tilbage. Hvis jeg trykker på, jeg er inde på en opgave her, og jeg skal til at give noget feedback til et elev her. Hvis jeg trykker på det her øje her, så kan jeg trykke på den her knap her, at resultaterne er synlige for jeres studerende. Det kan jeg vælge fra, og så kan jeg sige gem. Det betyder, at nu er den her opgave på sin vis låst, og eleverne kan ikke se den feedback, jeg giver. Så nu kan jeg så gå i gang med stille og roligt og ret en opgave. Jeg kan trykke på ham her, og han har afleveret en fil her. Hvis jeg trykker på den her knap her, så bliver dokumentet hentet. Så kan jeg trykke åben med standardvisning. Og så kan jeg ellers gå i gang med at rette filen her. Der er bare et eksempel her. Når jeg er færdig med det, trykker jeg gennem her. Og så ligger filen jo hernede. Så kan jeg tilføje filen ved at trykke tilføje ved efter et fil. Så kan jeg trække filen over her. Sådan her. Hvis jeg skal aflevere flere filer på én gang, så kan jeg for eksempel sige vise mappe, så kan jeg sige okay, det er de her to filer her, som jeg shift selecter. Så tager jeg fat i dem her, når vi scroller lige ned her, så kan jeg vise det. Sådan her. Tag fat i de to filer her og trækker dem her ned i feltet. Så tilføjer jeg altså to filer på én gang. Så man altså på den måde her kan man altså både tilføje flere filer, og på den måde kan jeg gøre sådan, at eleverne de ikke kan se afleveringen, før jeg ligesom giver grønt lys for det. Så når jeg så er færdig med at rette alle opgaverne, jamen så trykker jeg bare her på denne knap her og siger gem, og så bliver alle opgaverne tilgængelige for eleven på én gang.